Jeg har skrevet det her, mens jeg skrev opgave studieopgaveprojekt. Det hedder genopladning. Jeg samler lyden af en spilledåse, duften af lavendel, synet af roligt vand, en lammelse af et tomt blik, frygt for følelsen af splittelse. Jeg tæller sekunder og glemmer tiden. Mine aftaler smelter i takt med, at overblikket forsvinder. Min afhængighed afhænger af tv-guiden. Der findes ingen pause. Verden går videre. Mit batteri er løbet tør. Bær mig til genopladning. Meningen, mine ting, mennesker. Jeg ser kun farver og glemte minder, der mister sin glans. Bølgen sluger alt på sin vej. Jeg drukner på åben gade. Hvor tydelig er min arm? Jeg har mistet fornemmelsen af min egen tilstand. Folk besøger min ensomhed i korte drag. Intet kan holdes længere end få åndedrag. Stemningen måles i luft, tåge og mørke. Isen smelter, hjertet damper. Jeg er blevet blind for verden, og verden er blevet blind for mig. Der findes intet åndehul. Stilheden skal brydes, før dagen kan ses. Jeg hungrer efter en dyb pause. Jeg savner lyset. Jeg savner jordforbindelsen. Jeg savner lysten. Jeg savner dig. Det var det første digt. Så har jeg skrevet en halv tale og et halvt digt juleaften. Sif, jeg kunne tydeligt høre, det er jo til mig. Det er det. Også du. Okay. Her sidder jeg, proppet med konfekt, munden fuld af risalemang og har fundet det smørrede grin. Her sidder jeg, indstødt til gaver og glor over på min far, der pakker sit 5. askebær ud. Jo tak, det er jeg glad for, mens han overvejer at opgive sin 6 år lange rygepause. Her sidder jeg, Lissernes Ø kører på repeat i stuen. En genudsendelse, som man bare aldrig bliver træt af at se. Her sidder jeg, til julefrokost i det mørke Jylland, med ikke andre end familien som lyspunkt. Det er en begivenhed, man glæder sig til hvert år, for alt kan ske, og her står tiden ikke stille. Jeg er blevet spurgt op til flere gange, hvordan jeg kan holde den fulde onkel. De små børn, og den evige diskussion om, hvem der er liv og hvem der er siftbrud. Jeg tror det er fordi, vi i familien ikke er så mange andre. Det er sjovt i familiens skød. Vi har vores egen lille verden kørende hvert år på cirka samme tidspunkt, den årlige julefrokost. Men der må være noget om snakken, for hvert år bliver familien større. Kærester kommer og går, og småbørn kommer for at blive. Selvom spas er en stor del af selskabet, så består vi også i sammenhold og omsorg. Vi passer på hinanden, og vi er der for hinanden, i medgang og i modgang. Da jeg fik tildelt æren til tale eller underholdning, så faldt min første idé på en eller anden vild leg. Men så indså jeg, at vi nok selv skulle finde på noget sjovt. Derfor det myre er en fremstrammet førstegangstale. Tak for de frokoster indtil nu, og dem vi ser frem til. Dog vi ikke alle deler den trang og lyst til kød, så er dette måltid langt fra spild. Lad os glemme mørket, danse omkring og bade Henning i mjød. Det vil jeg se frem til. Hovedpointen må bunde i en overflod af jul og jag, som kun reddes af de mennesker, man elsker at holde af. Det var fandme flot. Det var rigtig flot. Skål for det! Så for det. Rigtig flot. Og Sip, så har du jo muligheden for, ikke bare muligheden, du har pligten til at udpege næste. Ja, jeg ved godt, hvem det skal være. Ja. Nu, han blev 18 før mig, og alligevel fik jeg talen til ham. Han kom på voksenbordet, og jeg sidder stadig ved børnebordet. Så talen den går til Jeppe. Tak.
Du tager imod en hjem. Den er en som Jasper, han har aldrig haft. Nej, Jasper, han er også gået fri. Han er rejst hver gang. Hvor er han nu hen? Han er ude at sove. Jeg skal selvfølgelig lige sige, næste år, der kan vi ikke være med. Det sidder vi i Egypten. Nej. Ja, det er det. Det ved vi. Det er jeres problem. Vi starter kl. 2. Men vi er hjemme til nytårsaften.